Cowens teori er, at mange unge bruger forsvarsmekanisme, reaction formation, som på dansk hedder reaktionsdannelse. Det er en psykisk forsvarsmekanisme, hvor man ubevidst udvikler og udtrykker følelser og holdninger, som er omvendte i forhold til det, man egentlig føler og mener. Helt almindelige høflighedsnormer bliver der ikke taget hensyn til, såsom at lade andre komme ud af toget, før man selv går ind, eller noget så simpelt som at hilse og sige tak. Mange, som bruger reaktionsdannelse, kan heller ikke tænke abstrakt. De kan ikke se ting fra andres synsvinkler og har derfor sjældent medlidenhed. Reaktionsdannelse handler om, at man bruger kriminalitet som protestreaktion mod mainstream middelklasse-livsstilen. Man vender værdierne på hovedet og giver hinanden status efter, hvor modsat middelklassen man kan opføre sig. Altså jo mere ubehøvlet og uhyggelig, samt hvor meget kriminalitet og hærværk man har lavet, jo højere status har man. Lad os tage et eksempel. I dokumentarfilmen De voldelige unge fortæller Jacques, som arbejder med kriminelle og voldelige unge, om Dennis. Dennis har ikke gået i skole i så mange år, og er derfor ikke så intellektuelt begavet. For at Dennis skal være noget, er han nødt til at gøre sig gældende på en bestemt måde, hvor han så har valgt vold. Vold for Dennis er en vigtig konfliktløsning. Han forstår ikke, at et møde med ham kan skade ofrene resten af livet. I filmen ser vi også et eksempel på, at de bakker hinanden op om voldsepisoder. Christian, som er en af de voldelige unge, som Jacques også hjælper, siger: Jeg smadrer ham, bare tro mig, jeg smadrer ham fuldstændig. Tasker vi dem ikke også, Mark? Hvor Mark svarer: Jo. Her kan vi se, hvordan Christian prøver at få en højere status og mere anerkendelse ved at fortælle om en voldsepisode.